Hej alle sammen, og velkommen til den her YouTube-video. I dag så er vi ude med Nora. Ja? Det er, vi rammer. Det. Hvad er det, vi rammer? Hvad er det, vi rammer? Jeg skal fucking glemme bare til at slå, her. Jeg bruger min seng. Der er mig min seng, ikke? Jeg slår. Hvad? Prøv lige at sige det igen. Hvad er det, vi rammer? Der er mig min seng, vi rammer min seng. Mit navn er Noah, og jeg har kasket på, og vi kører. Prøv at tjekke det. Åh, hænder! No way! You never did that move! Tjek dine sko her. Hvad? Woo! Hvor mange drenge? 100! Okay. Hey, Jacobs. J-Double-Cup. Undskyld, drenge. Drenge, piger, drenge. Hey, hvor mange drenge... hvor mange drenge regner I med at score i aften? English. How many boys are you reaching, expecting to fuck tonight? Okay, where are you going tonight, girls? Good question. Good question. Where are you going? Are you going with me? No, we're going to Rumors. You're going to Rumors? Rumors is not the... No! Yeah, exactly. Let's go. Yeah, exactly. Jeg ved ikke. Jeg vil bare fucking føre an, man. Yo, sorry. Things on TikTok. I love Rumors, but the thing is... Do you have to be on a guest list? Exactly. Really? Exactly. Do you have to be on a guest list? No, like no, everywhere? we got the guest list, but you don't have the guest list. So how do we get on the guest list? it's a complicated world. Are you okay being on cam? On camera. On camera. Are you okay being on camera? Ja, kom her. Må jeg spørge dig om noget? Ja. Fortæl mig noget, du aldrig har fortalt din mor. Jeg ryger hash. Bro, fortæl mig noget, du aldrig har fortalt din mor. Hey, popcorn. Jeg skal spørge mig, hvorfor der er så mange popcorn. Må jeg spørge dig om noget? Vil I ikke fortælle mig noget, jeg aldrig har fortalt jeres mor før? Nej. 3, 2, 1, kør, bro. Fuck, man. Mit navn, det er Magnus Binder Larsen. Og det, jeg kører i aften, det kalder jeg Metro. Jeg kalder det Metro. Og vi starter med Tim. Og vi starter med at køre. Jeg kalder det Metro. Og vi starter med Tim. Og vi starter med at køre. Hvor mange tissemænder? Hvor mange tissemænder kommer du til at køre i aften, bro? Nej. Snap med i aften. Hvor mange kommer du til at snappe med i aften? 0. Nej. What? Du er da en dum rør, bror. Hvor mange kommer du til at knippe i aften? Mit navn er Noah. What? Undskyld, piger. Hvor mange drenge kommer I til at bolle i aften? What? Seriøst. Min største frygt Ja. er enten en edderkop, Ja. eller så at den pige, jeg har lært kende, Ja. at hun ikke er... Troværdig. Min største frygt er enten edderkopper, eller så er det, at den pige, jeg har lært kende, det er ikke på hjem i havn. Det giver pissegod mening. Vi kører lige et interview her. Det er Kong Christian den 4. vi kører på dokumentaren her. Hvor skal vi ind i aften? Du ligner en, der er præst. Yes, sir.
du ikke fortælle mig noget, du aldrig har fortalt din mor? Det må være alt godt. Der er et eller andet derinde. Jeg har knippet en hæk, og det skal min mor ikke vide. Og det er Knippet en hæk? Nej, en hæk. Ikke en kat. En hæk. Det er jo sofa til En hæk. Hold nu Vi kæft. kører. For at forklare mig noget, som I aldrig har sagt til. Fuck det der. Nej, ham der her. Ja. Vi skal lige... Mag! Jeg skaber video. Så bare... Så dreng, du står jo og filmer os. Vi skal ikke på video. Camcorder med. Vi skal ikke på video. Det skal jeg også bare lov til. Hvad sker der? Ikke så meget. Hvad med jer? Har I været inde på farfars? Vi skal ikke på video. Ikke farfars. Det skal bare være skørt. Det skal bare være skørt. Camera boy. Sådan der. Super.